Bilagstræning kernefysik. Jeg har prøvet at tegne her en forholdsvis lille atomkerne, og så har jeg prøvet at tegne en stor. Alle dem, der er røde, skal forestille protoner, og de sorte neutroner. Når man ser den her, så kan man prøve at tale lidt om det der med stabiliteten af henholdsvis små atomkerner og store. De stærke kernekræfter, de virker typisk på en strækning, der er i størrelsesordenen bredden af en nukleon, altså bredden af en proton eller en neutron, som er cirka lige store. Og hvis de kommer længere væk end det, så er kraften der næsten ikke. Den aftager med en faktor 1 divideret med radius i 7. Det betyder, at når det nu er sådan, at hvis vi ser på kraftforholdet mellem de stærke kernekræfter og de elektromagnetiske kræfter, de har et størrelsesforhold, der er cirka 1 til 100. Og den elektromagnetiske kraft aftager med en faktor 1 divideret med R i anden. Så er det sådan, at hvis vi nu ser på nogen, der er tæt på hinanden, så påvirker de stærke hinanden kræfter dem ganske kraftigt, og det er det, der helt dominerer. Men kigger vi for eksempel på en proton herover og nogle protoner, der er her, så er der sådan set en frastødning med dem, og det gør så, at jo større en atomkerne bliver, jo mere tilbøjelig er den til at blive ustabil. Og det er også derfor, der er en grænse for, hvor stor en atomkerne kan blive. Bliver den alt for stor, så vil de frastødende kræfter, der er mellem ladningerne i protonerne, begynde at dominere, og det vil bare simpelthen, kernen vil bare falde fra hinanden. Og det er derfor, vi har de relativt stabile små kerner. Det afhænger selvfølgelig også af noget med, hvad for en isotop vi kigger på. Det snakker vi lidt nærmere om, når vi kigger på kernekortet.